Ja, blå himmel over Danmark, ideelt til raketaffyringer, og to danske raketbyggere sendte der også en rumkapsel afsted fra Østersøen. 3, 2, 1, go. Sådan så det ud, da raketten med kapslen Beautiful Betty nederst blev affyret i morges. Den skulle op i 1 km højde for at give det optimale testresultat. Det kom den ikke, alligevel var der grund til jubel. Alle her på holdet er enige om, at det faktisk var en stor succes hen ad vejen, fordi vi så faktisk, at alle systemerne fungerer. Og så blev Beautiful Betty bjerget, lettere bulet, men snart klar til næste optur. Og fremtidsplanen, ja, det er at sende en dansk bemandet raket i rummet. Hvem tør? Vi kan lige så godt holde det. Thank you.